De boede mange personer i en utæt og dyr lejlighed, primært Østerbro og Nørrebro. Der kunne bo 8-10 mennesker i en toværelses lejlighed. Lejligheden lå tit i baggården og lugtede af gammel pis og døde dyr. De voksne arbejdede 10-12 timer om dagen, 6 dage om ugen, og børnene arbejdede efter skole. Selvom de arbejdede meget, var der ikke særlig mange penge til overs. Det var farligt at arbejde på fabrikker som tændstiksfabrikker. Der er meget fosfor, som går ind og opløser kæbeknoglen, og mange kvinder og børn arbejdede på disse fabrikker. Mændene tjente langt mere end børn og kvinder, selvom kvinder arbejdede lige så lang tid som mændene. Mændene tjente op til 14 kroner om ugen. Der var meget fattigdom og ikke meget hjælp at hente. Når man først var kommet på fattighjælp, mistede mændene deres stemmeret, og man mistede retten over sin egen del. Sygdom var man ofte meget præget af. Det var svært at blive rask, når man først var syg, og det endte tit med, at man døde. Et citat siger: "Det er som enhver, der kender byens fattigdom, som vil kunne bekræfte mangfoldige, ja tusinder af mennesker i København, som lever et usselt og elendigt liv, både i materiel og moralsk henseende." Arbejderbevægelsen 1800-tallet. Fra slutningen af 1800-tallet var det danske samfund begyndt at ændre sig. Mange fra industrisamfundet var på vej frem, og mange mennesker flyttede fra landet til byen. Der var cirka 250.000 ud af 2 millioner, som gjorde det. Det kaldes urbanisering. Forholdene på fabrikker var ikke særlig godt. Der var lange arbejdsdage og hårdt arbejde. De havde ikke mange rettigheder dengang. Arbejderne var meget utilfredse med deres løn, fordi de havde dyre boliger. Der var demonstration mod dårlige arbejdsvilkår. Slaget på Fælleden er en betegnelse for den danske socialismes første og eneste åbne konfrontation med myndighederne. Slaget fandt sted som et stort slagsmål mellem demonstranter, soldater og politi søndag den 5. maj 1872 på Nørre Fælled i København. Med tiden er det blevet antaget som et symbol på den danske arbejderbevægelses kamp for bedre arbejds- og levevilkår. Med udgivelsen af Socialistiske Blade den 21. maj 1871 banede Louis Pio vejen for den socialistiske bevægelse i Danmark ved at skabe opmærksomhed om arbejdernes vilkår i Danmark, og stiftede den 15. oktober 1871 en dansk afdeling af Internationale, som betyder den internationale arbejderforening for Danmark, som på kort tid fik et stort antal af medlemmer. Stigende leveomkostninger, der ikke blev fulgt af stigende lønninger, førte til en stærk tilslutning til internationale blandt især de københavnske arbejdere. I maj 1872 nåede man op på 8.000 medlemmer, hvoraf 5.000 hørte til i København. Den direkte anledning til slaget på Fælleden var Louis Pios indkaldelse til massemøde på baggrund af en omfattende strejke blandt murersvendene i København. Konflikten inden for murerfaget vedrørte en nedsættelse af arbejdstiden fra 11 til 10 timer. Målet var at skille sig af med slavetimen fra 6 til 7 om aftenen. Louis Pio troende formulerede i målet er fuld, blev af regeringen og politi tolket som en opfordring til revolution. På trods af, at det var grundlovsstridigt, forsøgte politiet at hindre afholdelsen af mødet. Politimesteren forbød mødet via opslag i Københavns gader, og natten til den 5. maj arresterede han den danske afdeling af Dansk Internationale. En stor mængde af arbejdere mødte op på Fælleden på trods af politiets forbud. De blev mødt af husarer og politi, som med trukne sabler slog sig løs på folkemængden. Masseslagsmålet, slaget på Fælleden, resulterede i tilskadekomne på begge sider. Det blev efterfølgende indberettet, at 74 husarer og 23 politibetjente var kommet til skade ved stenglas. Dog blev ingen dræbt. Tanken bag socialismen kom efter de dårlige arbejds- og leveforhold, der var i 1800-tallet. I 1876 kom Socialdemokraternes første principprogram, kaldet Gimleprogrammet. Socialdemokratiet ville have bedre arbejdsforhold for alle. De ville have et nyt skatteprogram, og de ville udrydde alle uligheder, både politisk og økonomisk. Tak.